Goddag og velkommen, Nikolaj. Det er jo lidt ærgerligt, at du ikke kan ære os i aften. Men som du nu engang plejer, så vil jeg tage et afsnit af Katten Bundes. Og i min hånd her, der har vi en omgang Asti Champagne. Blandet med en meget, meget livlig Chardonnay af France. Det er nok noget fransk pis af en anden art. Men jeg vil forsøge, hvad den her blanding her vil gå ud af udkast. Jeg forestiller mig, at den vil smage af champagne. Men man kan altid blive overrasket. Men Katten Bundes. Det? Hvis du var 4 år siden, så havde jeg bare... Men det er bare sådan... Jo ældre man bliver, jo mindre tid har man til at spille. Det kan jeg ikke. For mig gør det altså. Sødt. En sød smag. Jeg har ikke så mange kærester. Noget blomme måske. Og du sidder jo bare og ser... Helt klart lavet mere end et år i hvert fald. Ja. Det er helt stensikkert. Det var jo bedre det fra... Man kan mærke, at Astien slår igennem til sidst med den søde smag. Jeg ved, at når jeg starter... Godt glas. Det kan anbefales. Prøv det. God nattevagt.